Godmorgen alle sammen. Jeg håber, I har det godt, og at I nyder jeres sommerferie. Der er desværre nogen, som ikke har sommerferie. Jeg ved ikke, om jeg har mulighed for at tage sommerferie, fordi mine kollegaer, de har sommerferie nu her. Den ene, hun vender tilbage i næste uge, og så er der en til, der skal tre ugers ferie. Når hun kommer tilbage, så er der en anden en, der skal på tre ugers ferie. Så jeg ved slet ikke, om jeg får sommerferie, så jeg knokler bare igennem. Jeg er begyndt at få mine visdomstænder, og det gør mega ondt. Visdomstænder, det er de sidste fire tænder, du mangler, før du har alle tænderne. Ja. Men de går pænt ondt, så jeg har de vildeste tandsmerter. Og jeg snakker om, at jeg skulle være sund. Jeg er også sund, men i går der havde jeg altså lige brug for et stykke kage, fordi jeg har brug for sådan lidt at trøste at spise, fordi det gør så ondt. Så derfor ved jeg ikke lige helt, hvor gode min blog bliver, og hvor meget jeg får optaget, fordi at, det går ondt. Og i går der havde jeg svært ved at spise, fordi det gør så ondt, så det er bare mega, mega godt det her. Jeg tænker, at I måske gerne vil se, hvad det er, jeg laver på arbejde. Jeg kan godt have optaget en gang imellem, når min chef ikke er på arbejde. Og i dag, der er jeg alene til om en halv time. Så det er jo bare perfekt, så kan jeg begynde at forberede lidt over i smørbrød, fordi der skal jeg stå. Og der skal varmes brød, der skal laves sådan nogle morgenbakker her med noget juice. Og så skal der noget specielt diætmad, og det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. I må meget gerne like videoen, hvis I kunne tænke at se, hvad det egentlig er, jeg laver, når jeg er på arbejde. Nu er jeg endelig på vej hjem af, og jeg var den eneste, der skulle lukke køkkenet, så det var spændende, fordi det er første gang, jeg har prøvet det. Og nu skal jeg hjem og have noget kaffe, fordi jeg synes, det er hårdt at være i gang igen, og det er hårdt, fordi at jeg er alene i smørbrøden, og det er altså ikke bare lige noget, man gør. Der skal lave sildemad, der skal lave rugbrødsmad, og de er 20-24 beboere på hver afdeling. Så det, ja, og de skal have tre forskellige pålæg på. Og det er cirka færdig med 11:45, og så skal vi jo lige have frokostpause. Og efter pausen, der skal jeg så skære kage ud, og jeg skal pynte kagen med noget flødeskum på og noget krymmel ovenpå. Og så skal jeg bakke op til dagen efter. Så I kan høre, at det ikke bare lige noget, man gør med venstre hånd i ryggen. Det er altid et udtryk, min bror han sagde. Hvorfor, det ved jeg ikke helt. Nu er vi på vej hjemme. Vi har lige været inde i selve Kronborg. Meget hyggeligt. Kronborg flot, tak skat. Og set lidt omkring deres slotte og kirker og hvad der nu ellers er derinde. Så det var meget hyggeligt. Og nu skal vi hjemme. Jeg skal have lavet noget te, og Oliver han skal lave frikadeller. Jeg regner med at skrive en blog i morgen omkring turen i dag, fordi at jeg er for træt nu, og jeg skal hele vejen over til kulturværftet for at skrive blog, så det gider jeg ikke. Så det gør jeg i morgen efter arbejde, og i morgen så vil jeg selvfølgelig skrive min blog ned i beskrivelsesboksen, så kan I altid tjekke den ud, når jeg har skrevet min blog. Oliver han er i gang med at lave frikadellefar, som så skal ind i køleskab i et par timer her, og lige stå og blive mere fast. Og det er ikke så svært at lave frikadellefar, faktisk. Det eneste, du skal bruge, det er kød, mælk, mel og salt og peber og æg. Og der står også i opskriften, du skal bruge løg, men det gør vi aldrig, fordi vi synes, det smager så underligt. Så jeg tænker, at jeg lige skal have en lille lur, inden at Olve han er færdig med at lave frasen. Så jeg tænker, at jeg vil slutte vloggen, og så ses vi igen i morgen. Hej hej!